Dan Dirks i Chase, og Dan Dirks han holder cirka 200 meter bag ved Rasmus Bremer. Han er sgu med nu. De er sgu bange for ham, Rasmus Bremer. Han stikker afsted. Ja. Men vi får dem altså afsted her. Rasmus Bremer i livet. Og Dan Dirks i Chase. Gang i her, så det er det. Nu mangler vi kun lige den sidste halvdel af den battle her, og så er det jo måske afgjort. Jeg tror, det er, ja. Så overvejder man med Flemming med computeren, han har styr på tallene dernede. Jeg tror, han har nok lavet sådan en moderne Excel-ark, hvor den lige regner ud med, hvem der får hvad. Ja. Det vil han nok have, ja. Ja, det så jeg godt have taget rodet lidt med. Det er altså sådan, vi kan selvfølgelig ikke afvikle sådan et arrangement herude, uden at have nogle fantastiske officials til at hjælpe os. Vi har et par stykker, Alex, Flemming og Tina nede i line-up hernede. Så har vi Benjamin og Mikkel over modsat side til at sørge for, at folk kan komme ind og ud af banen. Så har vi selvfølgelig vores to dygtige dommer, så er vi her selv. Os selv. Og vi får begyndt rundt og kommer afsted her. Det var det. Jeg hopper lige ned til dem. Vil du med? Ja, det vil jeg sgu gerne, Jannik.